En minutpris er den pris per minut, der bærer salonens samlede omkostninger og en skønne løn til mesteren. Så er der indbygget noget spildtid, 10 timers spildtid på 37 timer. Og på den måde får man en minutpris frem, der siger, laver jeg 30 minutters behandlinger, gange 7,5, laver jeg 45 minutters behandlinger, gange 7,5, laver jeg 60 minutters behandlinger, gange 7,5. Kunden skal betale for den tid, kunden sidder i stolen. Derfor har I 45 minutters dameklip og 30 minutters herreklip, så skal I jo have de cirka 60% af kundeporteføljen i herrerne. Fordi når farven trækker, altså hos damerne, det er ikke damerne, der trækker, det er farven, der trækker, så klipper I en herre ind imellem. Og det der regnestykke, det er det, vi blandt andet lærer mestrene på økonomikurserne. Men dybest set, og det Signe argumenterer for nu, det er, jeg spekulerer ikke i, hvad en kur koster. Jeg siger, hvor lang tid tager kuren. Jamen, den tager 15 minutter. Jamen, så er det meget enkelt. Så er det 15 minutter gange min minutpris plus moms. Hvis kuren tager 5 minutter, så er det min minutpris gange 5 minutter plus moms. Er det en dameklip på 45 minutter, hvor lang tid tager det farve? Også 45. 45 plus 45, det er 90. Og kuren, det er et kvarter, så er jeg oppe på 105. 105 minutter gange minutprisen plus moms. Det er så simpelt, til man tror, det er løgn. I enhver salon er der en minutpris. Den minutpris er forskellig, fordi den er afhængig af omkostninger. Vi kan have nogen inde på gågaden i Odense med en høj husleje. Vi kan have landsalonger med en lav husleje. Når huslejen er lav, bliver minutprisen lav. Er huslejen høj, bliver minutprisen høj. Det er ikke svært. Kunden skal betale for den tid, kunden sidder i stolen. Hvem skulle ellers? Det er det, der er udgangspunktet. Og når kunden sidder i stolen i forbindelse med en behandling, så kommer hele rådgivningssiden. Og ved hvad, så bliver det rigtig sjovt. Det gør det. Så får hun produkt, så får hun kur, så får hun bryn og vipper. Og inden hun går derfra, skal hun også have et kurprodukt med hjem i en bøtte. Yes! Ikke? Yes! Kan I sige det ligesom mig? Yes! Det er skide interessant. Det er rigtig interessant. For der var pludselig 5 dele i det her. Og så fik hun samtidig en ny tid til næste gang.